Hej alle sammen og velkommen til min sidste video fra den her sæson. Jeg er godt klar over, at der ikke har været det helt store content fra mig af, men det har der også været en rimelig god grund til. Jeg fik lavet den ene video fra Harald Nyborg. Det var lige det, jeg havde tid til. Ellers så har jeg faktisk været fuld i gang med at sælge krudt ude hos Saturn Fireworks, hvor jeg også er i gang med at uddanne mig til fyrværker. Det vil sige, at jeg har først fået mit krudt den 31. december. Selvfølgelig når vi har haft lukket butikken, og vi har skulle afregne der. Så der har jeg købt mit krudt der. Og der har jeg fået, eller jeg skal ikke sige fået, jeg har købt for omkring 10.000 eller sådan noget til en god pris. Så det vil sige, at jeg var sammen med en anden en, og vi havde cirka for 30.000. Det var pisse fedt. Kommer lige en lille video herover, hvor I kan se aftermath. Ja, hvad skal man sige, det der blev skudt af diverse batterier og ting og sager. Vi havde stort set kun batterier. Vi havde det eneste, jeg lige nåede at filme, det var faktisk et batteri, jeg har kigget på hele sæsonen. Det er noget, der hedder Final Impact. Det er 3 batterier. Hellfire 1, 2 og 3. Det koster 6.000 kroner, og der er cirka 6 kilo krudt. Det tager 4 minutter at skyde af. Det kommer der også en video op af. Jeg skal lige have fundet et billede til thumbnail, men ellers så har jeg den egentlig klar til at lægge op. Det er super fedt show. Og ja, vi havde det til 5.000 og til 4.000 til Black Friday, så hvis man ikke har købt det der, så vil jeg sige, så ja, det skal man i hvert fald være oppe på næste år, vil jeg sige, fordi det var fandme et fedt batteri. Eller batterier, det er 3 forskellige, man lunder sammen. Det her, det er mine meget sørgelige rester. Et Piratkruds lynstang 5-skuds bomberør, og så et DPA 5-skuds bomberør 30 mm. Jeg tror, den er 25. DPA, jeg har aldrig hørt om dem før i år. Super fedt krudt, de laver eller importerer. Det er bare, altså, kvaliteten af det er crazy. Og skuddene, de er altså 30 mm skud i DPA's. Det er, jeg vil sige, det lyder så meget federe end i alle andre, man kan købe. Kan helt klart anbefale, og det kan man købe, hvis I er i Kolding-området, hos Saturn Fireworks. Jeg vil helt klart også være der næste år. Og ja, hvis I har lyst til at købe shows og sådan noget, det er også noget, han laver ude i Saturn Fireworks, og det er også noget, jeg er en del af. Så må I meget gerne undersøge det, hvis I har lyst til det. Det koster jo selvfølgelig lidt, men det er professionelle fyrværkerishows. Vi skyder blandt andet til kinesisk nytår i Varde, og så skyder vi til Kolding Lysfestival. Hvis I går ind og kigger på Saturn Fireworks YouTube-kanal, så er det egentlig også mig, der er begyndt at styre lidt på den. Og ja, derfra, jeg tror de sidste 3 videoer eller sådan noget derinde, det er faktisk nogen, jeg har lavet. Så det må I også meget gerne tjekke ud. Jeg lægger et link i beskrivelsen til YouTube-kanalen og til Saturn Fireworks hjemmeside. Og så må I have et fantastisk år, indtil vi ses igen en gang i december. I må have det godt. Hej.